Hej, mit navn er Lasse. Jeg kommer fra forlaget Vektor, og jeg står her med dig, Jesper Alvinus. Og vi er lige blevet færdige med din første bog på forlaget, og den hedder Matematik fra tal til tallerken. Og kan du beskrive den lidt for os? Jamen det kan jeg godt. Jeg har taget en indgangsvinkel, der hedder sådan motivation på en anderledes måde. Ja. Det at have et tema, som eleverne kan gå ind i på en måde, som er ny og anderledes. Og i det her tilfælde er det så mad, fordi der er mange elementer i det med at lave mad og tilberede mad og tale mad, som har mange elementer i matematik, og omvendt faktisk. Der er også masser af matematik, som passer til det med at lave mad. Ja. Ja. Hvor er vi henne? Det er ikke indskolingen, det er mellemtrinnet, vi er på, er det ikke rigtigt? Ja, det er mellemtrinet. Det er sådan, at man både kan lave matematikken i køkkenet, men man kan også godt lave mad med matematikken, så det spiller godt sammen på en måde. Og det at få en praktisk erfaring med madlavning, at vide, at der er forskel på en deciliter og en liter, det synes jeg er ret interessant, at man kan lave en reference på den måde. Og så lidt humor og lidt sjov og interesse og der er mange spørgsmål som lektier og sådan noget. Jamen lige præcis, altså det med at kunne give en kage for som lektie, det synes jeg er ret sjovt. Ja. Og hæftet ligger også op til, at der er mange opskrifter, der er de her 12 opskrifter, som ligger op til, at man kan slutte af med en klassefest, hvor man netop bruger de her opskrifter. Det er godt. Ja. Er det så hele vejen igennem? Hvordan er det hæftet bygget op? Er det opskrifter i starten og opgave til sidst, eller hvordan? Jamen det er blandet op på forskellige måder. Der er en opskrift, som på opgavedelen, det er bygget op på. Så at hver opskrift har deres egen indgangsvinkel, både matematisk og også i forhold til fællesmål, så man kommer vidt omkring. Ja. Og så er der forskel på hver opskrift, ligger op til nogle forskellige måder at arbejde med det på. Ja. Og det er første bog i en serie, der hedder Min Matematikserie. Ja. En temahæfteserie. Og næste bog, det er... Det handler om fodbold. Ja. Og der er igen samme tilgang, at fodbold skal fungere som et slags motivator for eleverne, som skal spille op af hinanden. Og hvis man er sådan lidt, har lidt svært ved matematik, så kan det være, at fodbolden kan være motivator, og omvendt, at man kan trække noget fodbold ind i matematikken. Og den arbejder vi på lige nu. Den sidder Michael, som han hedder, tegner på, og så kommer så De Vildeste Dyr, er det ikke rigtigt? De Vildeste Dyr i matematik ligger også på tegnebrættet og er klar. Ja. Tusind tak skal du have. Og det var Lasse fra forlaget Vektor. Tak for det.